Jamen, digital tvilling, det er en virtuel virkelighed af en fysisk virkelighed. Det vi ser her, det er en virtuel repræsentation af en virkelig slagtelinje. Og data vi ser ind, de grise vi ser ind, det kommer fra en slagtedag. Målet det er at overvåge processen af slagtegangen. Hvis der skulle være noget galt med det enkelte produkt, jamen, så kan vi visualisere det med en forskellig farve eller en alarm eller noget andet. Så man i den virkelige verden kan se arbejdsprocesserne i en virtuel model. Det de billeder her kan hjælpe med, det er for eksempel at finde ud af, om grisen er skåret korrekt. Fordi hvis grisen ikke er skåret korrekt, så kan det udløse fejl senere hen i processen. Vi er nået rigtig langt med det her projekt. Vi er sådan set meget, meget tæt på at have et system, der kører i real time. Det her det er så en anden del af den digitale tvilling. Først så vi jo en digital tvilling, hvor man får alle informationerne til at styre modellen. Det vi ser her, det er så den del af den digitale tvilling, som kan bruges til at kigge ud i fremtiden. Vi vil lige prøve at se, hvad sker der om en time, hvad sker der i morgen, hvad sker der næste uge. Så for at teste og validere vores idéer, vores tanker, for at gøre tingene bedre, går vi ind og laver en simuleringsmodel, hvor vi er meget tæt på virkeligheden. Den måde, vi anvender det på, det er, at vi sidder sammen med kunden. Vi har lavet et grunddesign, og så tager vi ud til kunden, og så sammen med dem går vi det igennem. Hvis de påpeger nogle ting, eller vi opdager nogle ting, så kan vi ændre dem på mødet. Kan vi gå ind og sige, okay, vi sætter en maskine mere ind, vi fjerner en maskine. Så på den måde, så kan man være mere robust i sin fremtid, altså i sin produktion, og man kan være mere sikker på, hvad der sker.